Du har været så mange fine steder. Ja. Og ved du hvad? På et tidspunkt, jamen du har boet på så mange vidunderlige hoteller også. Og på et tidspunkt, der indspillede du film, jeg tror det var en Olsenbanden med Balling og Bas. Du var i Paris. Ja. Og du boede på det mest vidunderlige hotel. Og hver dag, når du kom hjem, så var der ret så fint op. Ja. Ja. Hvad var det, for et hotel? Det var meget mærkeligt. Vi var meget begejstrede over, at der var rent på sengene. Og vi tænkte, hvor alt var venligt. Men så viste det sig, at vi boede på et bordel. Det var mægtigt, ikke? Ja, ja, sådan var det. Sådan var det, ja. Ja, ja, det var det. Det var ikke Olsenbanden, det var nogle af de andre. Ja.